Jamen, det startede med, at en veninde fra skolen, hun spurgte, om ikke jeg ville med ud og klappe på en hest. Og det gad jeg egentlig ikke. Det synes jeg ikke var blevet særlig spændende, men på en eller anden måde, så fik hun lukket mig til at tage med på den her rideskole. Og så gik der jo lige nøjagtigt 5 minutter, så var jeg fuldstændig bitter af en gal hest, og synes, at det var bare sindssygt sjovt. Og jeg husker egentlig ikke som om, at det sådan var ridningen, der var spændende dengang. Det var mere samværet med hestene. Det her med at strile dem og jamen sådan være i nærheden af hestene, det var det, jeg fandt interessant. Det var ikke det her med sporten i virkeligheden. Så gik det et par år, så startede jeg på en lidt større rideskole, og så lige pludselig så tog det bare om sig.